Det er ikke altid helt nemt at være dansker. Vi er ikke verdens lykkeligste land længere. Det er Finland. Helt seriøst, Finland er lykkeligere, end vi er. Finland. Vi har opfundet hyggen, men det er ikke så hyggeligt længere. Og de jernhårde ladies, de er blevet lidt rustne. Men vi er faktisk verdens bedste til noget, der er endnu vigtigere. Vi er bedst til at passe på os selv. Vi er nemlig det land i verden, der er bedst til at bruge parfumefri produkter. I andre lande er det faktisk stort set umuligt at finde simple ting som vådservietter og vaskepulver uden parfume. Og det er så ærgerligt at skulle fylde kufferten op med wipes, når vi skal ned og være lækre i Malaga. Men i det mindste gør vi det med den viden, at vi bare er lidt mere fornuftige her i Danmark. I verdensmestre. Men hvad så nu? Skal vi bare stille os tilfredse, eller skal vi prøve at blive endnu bedre? Sørg for, at Finland i hvert fald aldrig kan tage den her titel fra os. Vi kan se, at vores beskyttende idealisme stopper, når vores børn fylder 7 år. Jeg mener vi åbenbart, at de er voksne nok til ikke at få hudallergi. Hvor gammel bliver du, Oliver? 7? Tillykke. Så passer dine forældre ikke så godt på dig længere. Vi er super gode til at vaske vores sengetøj uden parfume. Men vores tallerkener bliver åbenbart renest, hvis de lige får et ordentligt squid kunstig citron. Det er små ting, der skal til. Så lad os alle stille os selv spørgsmålet, hvorfor bruger vi overhovedet parfume? Tænk over det en gang.